Jeg fik lige double kill. Velkommen til. I dag fortæller alt, du skal vide om sæson 4. Alt lige fra de nye bosses, der går rundt, medaljer de hver især dropper, helt nye mythics, der er rimelig gode, og hvordan du kan downloade Fortnite til din mobil igen, så husk at smide i hele videoen, så du kan glip af noget som helst. Og del den her video med dine venner, så de også kan downloade Fortnite til deres mobil. Er du ny, håber du lyst til at abonnere det gratis, så kunne være mega fedt. Hvis du ikke har det nye battlepass nu, så husk at bruge kogonen til i item shop, inden du køber det, det vil jeg sætte enormt meget stor pris på. Og du kan som altid finde et helt eget kogonen til merch, keyhanger, nøglering, armbånd, t-shirt, taske, plakat, find det og meget mere på kogonen.dk. Og den her sæson er den altså er sindssygt fed. Det er en af de bedste sæsoner, der har været i sindssygt lang tid. Jeg skal altså fortælle jer alt og hvad jeg ved om den nye sæson. Lige fra Mythic, så de nye medaljer, der er kommet. Hvilke våben, der er gode. Hvordan man kan bruge dem godt. Og jeg tænker, hvordan er hernede ved Grimgale. Og til at starte med, så derovre ved Dr. Dooms Castle. Der går Dr. Doom rundt. Og hvis man får ham, dropper han Mythic. Rune Arc Pistol. Så dropper han Dooms Arc en godt lidt. Med sådan nogle handsker, der kan skyde med. Ja, laser og kugler og sådan noget. Han er ret god. Og så hans medalje, det er altså den, der giver Sejfen. Åh, får vi her. Den der autoturret. Den er okay, men ikke det bedste, men vi tager den med. Og til sådan her. Der er Minis. Kan vi lige få healet helt op. Ja, det er altså den medalje, der giver liv og shield, når man dræber en. Og så har vi Mysterio. Så hvis jeg åbner mappet, kan jeg rundt herover ved. Jeg Doomstat. Og han dropper den der Mythic Submergen Shotgun. Kan jeg helt sikkert ikke udtale, men ja, det er altså den shotgun, han dropper. Og hans medalje, det er altså den der, hvis man bliver usynlig, hvis man er crouchet sådan her. Så har vi Emma Frost, hun går rundt hen ved The Raft. Og der skal vi så hen lige om lidt, fordi det er en af de bedste medaljer, man kan få derovre. Det er den, der gør, så man kan scanne folk i nærheden af en. Når man får hende, så dropper hun Mythic Burst. Den der burst, der skyder 3 skud ad gangen. Den er altså sådan rimelig god. Og en god chest. Der har vi jo Jetpack. Det er altså det, der mine. Jeg er yndlingssejt til sin nye sæson. Den er så fed at bruge. Og jeg tænker faktisk, vi tager... Altså, lad os prøve at holde den her autoturret. Tag bare lige et pixel med. Der er et til pixel hernede. Og skud. Så vi flyvende. Altså, det er over bagved. Og se, så er det så smart med jetpacken, der, at man kan trykke boost. Så kan man give slip. Så kan man crouch sådan der. Hæng der. Jeg fik lige double kill. Min autoturret. Den sidder og skyder. Hvor er det så henne? Det hernede. Det så sindssygt ud. Måske ikke allerede se nu, hvorfor jetpacken den er så sindssygt god, som den er. Altså, jeg var jo flyvende der. Jeg kunne slet ikke gøre noget. Og det så altså ret fedt ud med 2 kills herovre. Min autoturret fik den ene. Den er guld, den der. Og så fik jeg den anden. Så tager vi Spacious. Lige få kastet. Og hvad har vi gatekeeper? Vi har en hammerpump. Trøbeholder og hammerpump, fordi den gør altså en god chat skade. Og senere der fortæller os, hvordan man kan downloade Fortnite til sin mobil igen. Eller til Android. Og jeg tror også iPad. Men det fortæller jeg mere om senere. Det er altså ret fedt, det endelig at komme tilbage igen. Det var nemlig en retssag i 2020. Epic Games, de havde mod Apple. Og nu har Fortnite sådan... vundet den retssag, kan man sige, fordi hun har så downloadet Fortnite i EU. Danmark er en del af EU, så derfor kan man få Fortnite. Så skud over, men I kan se, at medaljen er altså ikke taget ned. Så, der skal vi altså bare hen. Det er lige med det samme. Så lige boost op her, så vi har high ground. Nice. Hvor er det så henne? Jeg kan se, Emma, hun går rundt herover. Og tager en, der vil tage ud. For så. Hun så snit. Ja, nu nåede lige at få Emma ud. Og så jeg kan jeg skyde dig. Det var sindssygt nemt. Så tager vi den der. Er der nogen? Ja, yep. Der er en dernede. Der er sådan en rigtig spiller. Den så meget godt. Okay, nice nok. Jeg tror faktisk, vi går op, og vi tager hendes medalje. Eller ikke medalje. Den har vi. Men hendes Mythic, den skulle meget gerne droppe. Jeg synes dog ikke rigtig, jeg kan se den. Jo, der er den. Den er så præcis, fordi altså, når man skyder, det er så hurtigt, de der børnskud, de kommer. Hvor har den kun 20 skud, så man skal altså lige være opmærksom på det. Så lad os lige få stoppet dem her. En i nærheden. Det er jo en IO-guard. Ikke med dig. Men ja, Emma Frost, man skal have hende. Hun kan altså være sådan, ja, lidt besværligt at tage ud. Hvis man skyder hende, så går der noget tid. Så bliver hun sådan, ja, helt diamantagtigt. Og så hvis man skyder det forkerte sted, så gør man altså 0 skade. Men det, man skal holde øje med, det er, som I kan se her. Der er et sted på kroppen, der sådan lyser mere op end de andre. Og så skal man så skyde der, for at få hende ud. Og det er altså, jeg meget godt lige at vide. Det vil jeg ikke selv til at starte med. Og så står jeg bare ventet med at skyde. Og spæsses her med igen. Så lad os egentlig bare komme jeg videre denne vej her. Så det, man kan med jetpacken, det kan jeg prøve at vise, når vi kommer herover til. En smart måde, man kan bruge dem på til at komme sådan sindssygt hurtigt frem. Så trykker jeg boost, og så canster jeg lige bagefter. Så hvis jeg gør det, så ser det sådan her ud. Så kan man altså bare glide sådan her bagefter. Og så igen. Og det er den måde, man bare kan komme så meget frem på med jetpacken. Og jetpacken, den er altså ja, uendelig. Der er det der charge-symbol ude i højre side. Så hvis jeg nu bruger den i rigtig lang tid, så kan jeg altså ikke bruge den i noget tid, men så charger den op igen, så kan man bruge den bagefter. Og man kan sigte ind imens. Det gør det også bare rigtig god. Der er en, der skyder et sted. Han får 50. Nice, det var endnu en kill. Og jetpack i Zero-Build, fordi Zero-Build har jeg så spillet sådan sindssygt meget. Den er så sådan rimelig god. Og vi skal også prøve at få fundet et andet item, der også er kommet. Som faktisk er bedre, end man lige skulle tro. Men det kan være, at vi finder det senere. En ting er helt sikkert. Vi snupper lige kortet der. Så skal vi lige have det ind herover, så vi kan se de næste zoner. Så zup.
Så det er inden. Der kommer en bil. Jeg har godt set dig. Ham for... Yep. Ham for 184. Det er så sindssygt. Der var altså ikke så meget, du kunne gøre. Det var altså et af de items, jeg lige snakkede om. Altså det her American Shield. Altså det er i splash en gang. Så tager vi det med. Jeg tror, vi dropper vores autotrope, selvom den er... Jeg er okay med den. Jeg vil hellere have healing med. Det, man kan med det her skjold her. At hvis der kommer nogen, så kan man altså blokere skud ved at holde sådan her. Og så ikke nok med det. Så kan man kaste det. Og der er det altså, jeg er autolock på det, sådan så selvom folk de flyver rundt sådan der, så er der rimelig gode chance for, at man rammer dem i luften. Og det gør altså 60 skade, så det er altså en god chat. Og så kommer skjoldet tilbage igen. Det er så godt, så lad os lige prøve at finde nogen, vi kan bruge det på. Det bliver vi nødt til at scanne med den. Der er ikke nogen i nærheden, så vi skal bare videre. Og en helt derovre. Du skal altså have med skjoldet nu. Du gør sådan der. Og så. No. Det får du ikke lov til. Og så en, der er også skjoldet der. Au. Frem for 60. Hvor er du henne? Tror du hernede? Yep. Du er så slidt nu. Kom nu. Du er så færdig. Jeg er ked af det, men bursten er den altså skudt igennem Bills. Så det er altså ærgerligt for dig med den. Du havde også det skjold der. Men desværre fik jeg kastet det på et lidt bedre tidspunkt. Så hvis du ikke har prøvet at se på det nu, så kan det helt klart anbefales, fordi det altså er meget sjovt at flyve rundt lige med jetpack. Og så bruge det her skjold her. Så bare tyr ned på folk. Det kan altså et eller andet. Og der ligger splashes der. Der er 2 stykker. 3 big. Så tager vi splashes. Vi får brugt dem. Så har vi Bixel med. Der er 1 til. Det er faktisk 2. Så vi kommer lige derinde for 10 shield. Så vi leder på, der er 15 andre tilbage. Vi har altså 8 kills. Der skal ned. Jeg kan ikke se nogen i nærheden. Hvis vi åbner kortet, den medalje der ikke er blevet taget med den. Det er altså også den medalje, der ikke er super god. Det er nok den dårligste medalje. Der er enkelte gange, hvor den er ret god at bruge. Men altså den, hvor man bliver usynlig, fordi selvom man er usynlig, så kan man altså godt blive spottet alligevel. Men hvis man lige skal gemme sig eller andet, så er den altså okay god. Det, der er dog et problem med den, der er, hvis jeg skulle kraft sådan her, så skyde nogen. Så kan nogen godt begynde at gøre en usynlig, hvor man ikke vil have det. Altså det der ikke er særlig fedt. Og hvad har du der? Er den blå? Den tror jeg nok lige, vi skal have i stedet for. Ja, den grå, selvom den grå, den gjorde altså en rimelig god skade. Hvad skal andet? Ej, det er bare dig. Jo, med den her Monarch Pistol, den er sådan rimelig god. Så hvis jeg rammer headshot, jeg tror ikke, jeg kan vise det her med den. Det er 126 damage, altså sådan pænt meget. Så den er også rigtig god. Og så er der Dual SMG, der også sætter de bedste våben, der også er kommet. Fordi i Zero Build, der bruger jeg faktisk slet ikke shotgun. Der bruger jeg Dual SMG, som det ene våben. Og så er det andet våben her, der har jeg Bursten. Så der bruger jeg overhovedet ikke shotgun, fordi Dual SMG, så den læser bare sindssygt meget. Men med jetpacken, der tager man altså ikke fall damage. Så selvom jeg flyver højt op, og så kan jeg slippe, tager jeg ikke noget skade. Og det kan også bare jetpacken endnu federe. Og hvis I kunne tænke jer at se en video, hvor jeg forklarer det bedste sted at lande i den nye sæson her, hvis jeg skal fortælle mere om det. Jeg har forskellige loadout. Er der det bedste at have? Så jeg like videoen. Hvis du er der til challenges, jeg skal lave, skriv en kommentar ned under videoen. Den bil derovre. Hvor skal du hen? Skal du op? Det gjorde ondt på dig, det der. Jeg tror bare, vi flyver op. Kan vi det? Ikke helt sikkert med den. Er den rift derovre? Den kan vi godt tage. Og så please lige scan området. Det kan jeg så godt bruge, fordi vi har altså et skjold. Jeg kan se fodtrin hernede. Hvor gemmer du dig? Lige her. Du er så rimelig godt færdig nu. Du prøver at gå ud over med den. Altså ikke. Vent, der er en med medalje hernede. Der. Tag riften nu. Og så skal jeg se noget smart. Gør vi sådan der. Grib. 60. 60. Allerede ramt for 120. Så kan vi fight nu. 40. Du er mega snit. Jeg skal altså ned efter dig. Hvor der. Grib. 60 ud igen. Og så se nu. Kom nu. Altså derinde. Yep. Det var altså endnu en kæld. Jeg tog godt nok også de fordamme steder, da jeg skulle ned fra bygningen deroppe. Det gjorde en lille smule ondt, men så tager vi altså Dr. Dooms medalje. Det er den, der giver sejfe, når man dræber andre. Og så har jeg faktisk også de her, jeg godt lidt steder. Den tror jeg altså også, de tager med, i stedet for big shieldet. Så nu er det altså vores tur til, at jeg kan skyde med dem her. Og de gør 50 skade. Så er der den her kæmpe bold her. Det er også rimelig vild. Jeg tror, der kun er 6 tilbage nu. Og sådan så man kan downloade og få det til sin mobil, eller Android, eller enhed. At man skal gå ind på den her hjemmeside her. Og der er et link ned under videobeskrivelsen, I kan gå ind på bagefter. Man skal selvfølgelig tjekke, at ens enhed den er understøttet. Og så skal man ellers trykke på install. Og hvis det så den kommer op med sådan en firkant her, så skal man så tilbage i indstillinger. Så skal man ind og acceptere Epic Games, at det er godt på download. Og så går man tilbage igen. Og trykker install. Så kommer Epic Games altså ned på ens mobil som en lille app, som alle andre apps. Og så skulle de ud. Så åbner man til Fortnite. Jeg
trykker install der, og så begynder den at installere. Så er det altså bare at vente i noget tid. Så kan man altså spille for det fra mobilen af, hvilket er så vildt. Og jeg har prøvet at vente på mit Deathrun map. Det er altså meget sjovt at se det fra mobilen af. Så det kan man også spille på farten nu. Vi tager dem der med. Det er altså sådan, at man downloader Fortnite til sin mobil, og del det med dine venner, sådan så begge to kan downloade det. Jeg synes, der var en eller anden, der skød. Jeg ser en helt derovre. Det er altså rimelig langt væk, men jeg skal så meget efter dig. Jeg svømmer der. Så, nej, jeg rammer ikke. Jeg rammer stadig ikke. 37 hvid. Men du skal have skjoldet her. Åh, dum. Jeg skulle bruge de her dum godt lidt. Jeg er helt glemt med den. Så tager vi lige din skud. Mat. Så skal vi bare op igen. Så kan vi have jetpack, så bare kan jeg booste op. Og nu bliver man altså tør for fuel. Rent foran. Nu bruger de nye her. Du har altså den der. Den gør altså 50 skade. Og så den her, den gør mere skade med den. 90 hvid. Hvordan kunne du overleve det der? Så rammer der for 50. Så 90. Det er 140. Det gav ingen mening, det der. Nu er jeg sted på, at der kun er én person tilbage et sted. Du bliver skudt. Wow. Helt derfra. Om for 50. Altså, det er bøsten her, den kan. Jeg kan altså ramme sådan på en ret god afstand. Lad os lige få splashed. Og jeg tror, at vi tager Bixel med os, der er den, der læg nu. Fordi jeg ved ikke helt, om det var god den sidste spiller. Måske det er en, der er sindssygt god. Og så er det meget ret, vi lige kan hele lidt. Altså, det er overfor. Jeg prøver at tage nærmere. Godt, de der missiler. Grib. Ej, tæt på. Du ramte hårdt. Jeg skal i byg. Lige få på Big Shield. Du skal altså også helt dernede. Og vi gør noget smart. Kom nu. Please. Jeg ramte for 60. Lad os lige få på mere Big Shield, fordi der er en, der er rimelig god. Men heldigvis har jeg ramt for sindssygt meget. Du bliver så rødt ned under os. Grib. Ej, jeg er tæt på. Du er flowbær med nu. 60. Ej, den er så god. 60 igen. Det er også rimelig stilt. 19 hvid. Og grib. Og så. Please. 60. Jeg skal holde her. Det er så sindssygt. Vi skal så lige have... Jeg popper et pixel, fordi vi har så lidt liv. Storm kommer altså også. Lykkedes at vinde. Altså det der skjold der på jetpack, han er så meget flyvende. Og vi fik altså 13 kills. Så husk at like videoen, kom til hvad du kunne tænke dig at se af andre videoer, så er I der til Talentjes. Helt med dine venner, så de også kan få Fortnite på deres mobil. Men jeg skal bare sige tusind tak, fordi du så med. Vi ses i næste video.